Kan du ikke hente en kaffe til mig? Jo. And I met you in the summer. Yes, så er det jo anden dag. Ny dag. Ny dag. Ny energi. I dag skal blive fed. Der har vi dem jo. Hvad så? Alt vel. Alt er vel. Er det Martin? Asbjørn. Asbjørn. Ja. For fanden. Asbjørn. Flat white. Kun halv størrelse. Halv igen. Oat yes. Milk. Nu. Er du lidt hjælper også til med kaffen, ikke? Ved du, hvad for nogle bønner der er, I bruger? Ej, kæft mand, det ligner jo sådan en pottemager. Ved I, hvad Harry sagde, da han kom derned? Harry Potter? Wow, der var et spejl her. Kæft mand, det ligner jo sådan noget for lige noget, det her. Bang, bang på. Hvem der? Annemette. Annemette hvem? Annemette you in the summer. Altså, jeg har det sådan her med det der med at komme hjem fra New York. Nu lander jeg jo i går morges. Godt nok får jeg jo selvfølgelig første, som jeg altid plejer at gøre, så har en flad seng og sove for en god søvn. Så er det første dag, nu har vi anden dag. Jeg synes bare, det går fucking godt. Værsgo. Life is like a mirror. Hvor er du smuk. Ej, du er smuk. Hvor har du fået din skønhedsplet fra? Den er medfødt, baby. Okay? Og du er spansk. Er det derfor, du er lidt mørk i huden? Altså, men okay. De har hyret mig. De ved, hvad de får. Jeg præsterer hver gang. Jeg er ydmyg omkring mit fag. Jeg er ydmyg omkring mig selv. Du var jo shit her. Jo, det var bare meget mentalt hårdt for mig at spille, ikke? Fordi du kender godt, kender du method acting? Ja, det endte jo også med, at vi vandt en masse priser for det. Nej, hvad vandt? Jeg vandt årets tv-serie. 4 år i træk. Ja. Men så er det vel alle sammen, der har vundet det? Nej, altså, ej, der vil jeg sige, at det helt klart var mig, der sørgede for, at vi vandt det. Det er pissefedt. Altså, og de betaler godt, du ved, det hele det kører bare, ikke? Danmark er lidt småt. Det er cool nok, du ved. Der er lave bygninger i kontra New York, hvor der er højere bygninger. Jeg tror, de er glade for at have været på sættet. Det ved jeg, de er. Det kan jeg mærke. Og jeg synes også, det er meget fedt, fordi normalt så store stjerner, de taler altid ned til deres runner, ikke? Jeg har et fucking godt forhold med min runner. Ham med det lange hår der, ikke? Hvad er det, han hedder? Martin? Ja, Asbjørn. Undskyld. Hvorfor har du åben der? Hvorfor skal jeg ikke have åben der? Kan du ikke hente en kaffe til mig? Jo. Hvad skal du have? Det ved du godt. Ja. Tak. Jonathan? Jeg vil gerne vide, hvad du synes om iskogtykkerne. Vi prøver en. Det er første gang, du smager. Hvad er det? Sagi? Sigi? Sigi. Sigi? Ja. Du kom med sille noget andet, ikke? Ja. Det er lige nogle kondomer. Ja, okay. Helt ærligt. Synes du ikke? Ja, altså, det er faktisk ikke første gang på den, så okay. Det skal du ikke tænke på. Vi fik også at vide faktisk at Løvens Hule og sådan. Det var mig, der har designet. Hvad er Løvens Hule? Det der TV-program, hvor iværksætter kommer ind og pitcher. Fedt, mand. Vandt de? Man vinder ikke som sådan. Nej, okay. Men er det ikke farligt med de, der løver? Farligt? Altså, det er ikke rigtig løver. Altså, det hedder bare Løvens Hule, men det er... Ja. Det vidste jeg godt. Ja. Hold op en dag. Virkelig en dag. Der skal virkelig være noget, der... Det bliver vi simpelthen nødt til. Vi bliver simpelthen nødt til at have noget. Ja. Asbjørn! Jonathan vil gerne have en kaffe! På min barndom, altså sådan, så jeg udviklede mig til en eller anden sådan kæmpe idiot. I can put your mind at ease.